Hej, jeg hedder Nikolaj. Jeg er lærer i vores hovedfag design. Jeg er uddannet arkitekt, industriel designer. Så har jeg en bachelor i statskundskab, så jeg har beskæftiget mig mest med sådan den mindre skala. Møbel og rum og så videre, men stadig sådan arkitektoniske rumlige kvaliteter. Vi arbejder helt ned i detaljen, og vi laver en masse løsninger, som er meget konkrete på værkstedet. Nogle gange kan man blive i tvivl om, hvad vej man skal med et design eller med et godt stykke håndværk. Og derfor så holder jeg på, at der hele tiden skal være en årsag til det, vi laver. Jeg kan godt lide, at der er en funktion i de ting, vi laver. Eller at vi skal hjælpe nogle mennesker med at gøre en særlig situation endnu bedre. I efteråret der har vi en minifestival i vores bydel, der hedder Grasp, hvor højskolen er en stor del af det, som en partner sammen med andre lokale aktører, selvfølgelig sammen med Roskilde Festival også. Og der byder vi ind og er en del af begivenheden. Og det giver en masse gode erfaringer, fordi at vi kommer til at arbejde med nogle ting, som skal ske i virkeligheden. I foråret der har vi selvfølgelig vores Roskilde Festival, som vi skal arbejde frem imod. Et eksempel på Roskilde Festival, det kunne jo være at arbejde med de mængder af affald, der kommer, når der er rigtig mange mennesker samlet på et sted. Det er sådan en meget konkret problematik, som er totalt meget nærværende, både på festivalen, men i virkeligheden i det liv, vi lever til daglig. På værkstedet der arbejder vi både helt praktisk med maskiner, med værktøjer, med materialer og bruger vores hænder og udføre tingene. Og så skal vi gerne have nogle holdninger til de ting, vi laver, og en mening med det, vi laver. Nogle store idéer for det, vi godt vil prøve at udmønte i virkeligheden. Der er mange forskellige slags elever, og jeg synes, det er spændende, hvis der er mange forskellige typer elever på hovedfaget. Noget af det, jeg synes, vi opdager undervejs, det er, hvor forskellige vi kan være, hvad det er for nogle baggrunde, vi har med os, og hvordan vi kan byde meget spændende ind i det fællesskab, vi har. Man finder ud af, hvordan man fungerer godt, når man er i en proces. Hvornår har jeg brug for en pause, hvornår har jeg ikke? Og de her ting, den synes jeg er rigtig spændende at give et godt rum for. Så det vigtige for mig, når man er elev på hovedfaget, det er, at man har lyst til, og man er nysgerrig til sådan at lære og stille spørgsmål ved tingene. Og man har lyst til at hjælpe hinanden og være med til at gøre tingene spændende.